Hvis man skal oprette et dokument, som flere kan skrive i, skal man først have valgt, hvor dokumentet skal ligge. Jeg vælger her at klikke mig ind på naturfag. Fælles dokumenter for elever skal ligge inde under elevers dokumenter, så jeg klikker på elevers dokumenter. Så vil jeg oprette et nyt dokument. Det gør jeg ved at klikke på ny. Og typisk vil det være et Word-dokument, man arbejder i. Nu åbner Word Online sig, og det første jeg lige skal gøre, det er heroppe i toppen, hvor der står dokument. Der klikker jeg, og så kan jeg omdøbe min fil, så det giver mening for mig. Og så begynder jeg at skrive i dokumentet. Mens jeg skriver, så står dokumentet hele tiden og gemmer heroppe. Så snart der står gemt, så er det allerede lagret, og jeg kan bare gå tilbage heroppe på pilen i venstre hjørne. Nu ligger mit dokument her, Allans test. Skal man flere ind og skrive, så handler det bare om, at alle de personer, der skal herind, klikker her på hver deres computer, klikker på teksten. Det første, der åbner sig, det er et læsbart dokument. Vi vil redigere i det, så jeg klikker redigere. Og skal det virke bedst med, at flere redigerer samtidig, så vælger jeg redigere i Word Online, og det skal alle brugerne gøre. Så kan jeg begynde at skrive, og er der flere, der har logget sig på, så skriver de samtidig. Sværere er det ikke.